Men husk at spille så meget i dag, da du får pakker i morgen. Der gør forskellen der, at jeg spiller meget i dag. Bedre rewards, pok. Nå, okay, så skal vi da bare op i division i dag. Så får vi rewards, man køber pakker kl. 19, så kommer der lige team of the week. Alright. Hvad ser vi? Pakker. Jeg får lov til at åbne sådan et her. Fuck, hvor er det ringe, mand. Det var der ikke meget ved. So bad. Så den er altid klub, hvor trykker man det hen. Okay, med alle i klubben. Der var lige en enkelt spiller, der kunne gøre sig med. Nej, tilbage på FIFA grinden. Jamen jeg har købt det der PlayStation gavekort nu. Jeg ved så ikke om den der side er legit. Det finder vi så ud af. Welcome to another legit review. Hjælp mig. Skal min rewards i morgen. Ja, for altså til der noget med folk, de får rewards i morgen. Altså jeg skal jo nok spille CS i morgen jo, men har vi noget vi kan godt åbne nogen, kan vi ikke det? 2x400, så mener du får 4k på 200 kroner. Ja, okay. Det er fint. Det er faktisk mærkeligt, at de kan sælge dem til under 200 kroner, det er sådan lidt. Det kan være, det er hvidvask. Så går folk ned i butikken med kontanter og køber gavekort og sælger dem på nettet. Men penge, de skal også være rene, inden man bruger dem, ikke? Next thing. Hvad er din plan så med de points der? Det må vi lige finde ud af. Kom på Division Rewards. Tak og Asian Rewards, de er stedet godt. Er det herinde? Se præmier. Altså får jeg bare den der ene pakke der, eller hvad? Hvad er pointen så, I rykker op? Er det, man får flere coins? 12.000 coins alligevel. Hvordan kan man se, hvornår man er klar til at rykke herop? Hvordan ser man det? Okay, så hvis man får Division 1. Så man får et mega sjældent kort, og så får Jumbo-pak. Du skal vinde 7 kampe. Hvor mange kampe står der, jeg mangler for at vinde? Det burde man da kunne se, kan man ikke? Og så man får også den her for antal kampe, eller hvad? Okay, så vi skal spille basically 31 kampe i dag, for at måle den, for at få den her milepæl her. Nej, det er om 14 dage først. Nå, god tid. Sæson 1. Er sæson 1, er det for er det sådan, at spillet kom ud, eller hvad? Har det ikke været ude i siden af en måned? Oh my god. Hvorfor? Altså, tæt, de er så begyndt at blive gode hold nu. Jeg føler næsten, jeg er nødt til at købe bedre spillere eller et eller andet. Okay, det var rimelig dårligt, den her. Jeg laver bare sådan nogle total ringe skillinger. Er det fordi, jeg slet ikke bruger joystick, eller hvad? Til højre? Højre analog stick. Hvorfor er den... Oi. Tak for det. Nej! Vild chance, de havde der. Hey! Højre er nødt til at finde, at forskellige spillere kan lave forskellige finder, alt efter hvor mange stjerner de har på deres kort. Nej! Hvorfor løber han lige forbi ham? Altså, han formår den godt nok at spille den meget til mig, synes jeg. Det er sådan noget... Jeg har lidt en dårlig fornemmelse om, hvis han får et mål mig her, så er jeg doomed. Mine spillere, de spiller altså fint. De sådan... Har vi angrebet, kunne måske godt have været lidt bedre, men... Nej! Jamen... Det er bare som om, jeg kan nok spille op i angrebet. Jeg ved ikke, om jeg lige skal sætte den i offensiv, eller hvad man skal. Nej, det går helt galt, det her. Nej! Jeg har virkelig tryet op på den her kamp, kan jeg godt mærke. Når du spiller igennem Elgato, får du stadig 120 Hz. Kom an på, hvilken Elgato du har. Nogle af dem, de understøtter faktisk det. Men det kommer man på, altså, der er pass-through på 120 Hz i deres, i et af deres capture card. Det er der for eksempel på TVSP 120 Hz. Det er der på deres mobile capture card. Det er der bare kan smide til en MacBook. Men du skal... Nej! Der er sgu da kæmpe offside, mand! Men for helvede, hvordan var der ikke offside der? Det er også bare alt for tungt op, mand. LOL, var der bold imellem der? Der er no way. Ja! Nej! Kom nu! Nej! Ja, der var offside. Det var der. Kom nu! Nej, hvorfor er det? De glider ikke særlig langt, de her spillere. Det er fandme løgn, det der. Der skulle offside. Ops! Chat, jeg forstår ikke noget af ham. Hvorfor de er så hurtige, han spiller? Jamen, det er pay to win, det spiller er! Så hvor fucking unfattig lige, mand. Jeg kan ikke gøre noget med alle hans fucking lortespillere der. Men prøv lige at se det der. Hvad er det, jeg skal gøre? Hvad skal jeg gøre anderledes? Så er der bare opad. Prøv at se, hvor få... Han har også bare sygt mange spillere op i forsvaret. Jamen, han bliver også bare fuld... Du går for langt frem, kammerat. De står alt for tæt nede i deres forsvar. Den har jeg stort set tabt, den her. Den kan jeg seriøst ikke komme op fra. For ikke med den her måde, han spiller på. Prøv lige at se det der, altså han har et eller andet forsvarsspil på, der gør, at der bare er 15 spillere, der rykker mod min ene. Åh, han sætter foden ind hver gang, altså intet at fucking gøre mod ham her. Jeg kan mærke, at mit FIFA-niveau, det er lige med ingenting, i forhold til at skulle gøre noget med ham her.
Min fitness er vel heller ikke forfærdelig god på mine spillere længere. Der er bare ikke nogen spillere op, mand. Jeg bliver bare knippet i fucking målet, altså. Det er fucking pace to win, det spil her. Men han løber for hurtigt. Finesseskud, som gør. Jamen, kan man spiller godt lave et finesseskud? Det føler jeg godt nok ikke, at de er skilte nok til. Men der trykker jeg fucking det der finesseskud. Der skyder den der bare over. Ikke derfra. Jeg har da lige fået at vide, at jeg skulle lave et finesseskud. Udefra? Jamen altså, uden for målet. Det kan da ikke ramme der. Skal jeg skudt derfra, eller hvad? Der skal der bold imellem! Hvad fuck? Okay, den der kamp er den tilder mig officielt. Kom nu. Prøv lige at se det der. Han får tre mand lige i hovedet på mig, mand. Jeg har ikke nogen spillere. Ja, fuck. Altså, man kan gøre noget med det fucking lortehold der. Fuck dig, jeg fuck din mor, altså. Han har sgu da 91, fordi alle sammen, hans hold er jo mega godt rated. Forklar mig, hvordan det er færdigt her, chat. Og det var faktisk rimelig meget lortespil. Jeg troede sgu da, der var et eller andet form for ILO-system med. Eller sådan en rating-system i forhold til spillerne, i forhold til, at man ikke sidder og møder sådan nogen, der har hold til 500.000. Der lader finesse, det hjælper sgu da heller ikke. Der trykker jeg det, der R1 og så cirkel. Hvorfor er det min... Okay, chat, min spiller er officielt retards. De tager jo ikke bolden. Jamen! Det er som om, de ikke har noget fitness tilbage. Han har fucking dyrt hold, ham jeg spiller imod. Det er der irriterende. Men jeg kan ikke gøre noget. De er så gode, hans spillere. Han er både en bedre spiller end mig, og så har han så selvfølgelig også et dyrehold. Pay to win egentlig. Jamen, du kan ikke se noget, altså. It's the game, dude. Din hovedmodstand holder ikke mere end 100.000 værd. Det er fucking løgn. Det er fucking løgn. Han har spillere, der er 88 rated, 90 rated og sådan noget shit der. De har jo langt fra samme rating begge vores hold. Måske 200k, men jeg har 1-50k. Det gør ikke mening, det der. Han har sådan en spøjs strat, han har. Alle hans forsvarsspillere, det er som om, han har flere spillere, end jeg har. Jeg aner ikke, hvad hans spillere, de laver. Han har sat en eller anden strat på, eller et eller andet, der gør, at de bare er umenneskelige vild. Prøv se der! Der løber tre mand mod mig. Der er bare intet at gøre der. Ja. Ja. Der er intet at gøre! Han tager bolden frem uden fucking problemer, mand. Det er en lille lort. Okay, han er jo syg til at fucking parere ham der. Har du lyst til at blive medlem af Flames? Jeg tror faktisk ikke, jeg kan, selvom jeg gerne vil. Jeg ved i hvert fald ikke, hvor meget mening de vil give. Så tænk på, at jeg mener, at de har Razer som sponsor. Jeg har jo SteelSeries og sådan noget der. Jeg tror, der vil komme rimelig mange komplikationer. Men jeg tror, hvis man ser bort for de komplikationer, der eventuelt kunne være, så var det være grine nok at være med i en ork. Kunne være sygt. Ja, ikke? PlayStation lige lader med at bugge. Jeg blev vild med FIFA. Jeg er sgu ikke blevet vild med, at det er blevet så meget pay to win, det her. Kan jeg se hans hold på nogen måde? Kampfakta. Sterling, Fernandes, De Jong. Så det kan ikke stå og sige, at det her fucking hold her, det ikke er bedre end mit. Han tåler ikke mere end 250.000 værd. Kan vi godt blive enige om det her, det er et godt hold, chat? Det er ikke mere end 200k. Jamen chat, hvor meget koster det hold her, han cirka har? Altså hvad for nogle spillere er dyre, dem her? Jeg ved ikke, om Sterling han er særlig dyr. Sådan, de der er 88 rated og sådan noget, de må da være rimelig pricey. Altså bare lige sådan cirka. For i mit hold, det er stadig under 100.000 værd. 100.000 coins, det er måske 80.000 eller sådan noget der, tror jeg. Så jeg møder et 400k's hold, han er stadig bedre end mig, sådan rent skillmæssigt, det er en ting. Men så møder jeg et hold, der koster 400.000 mod mit, der koster 80. Max 300.000. Det er stadig også en del over det. Hans hold er tre gange dyrere end mit. Det svarer til, at jeg havde 3 millioner kroner, eller 3 millioner coins, og jeg spillede mod 1-10 millioner. Jeg ved ikke, om der er så meget forskel deroppe, men stadig rimelig meget. Jeg ved ikke, om man kan med en PlayStation 4, bro. I teorien, så ja, så burde jeg vel godt kunne, men that's the game, desværre. Det er godt nok sygt, folk de accepterer det. Jeg mener, det er sjovt nok at spille, men så snart man kommer op i den division der, hvor jeg sidder og spiller mod hold, jeg ikke har noget chance imod, så er det da bare fuld lort. Nå, men skal vi prøve det der? Nu grinder vi lidt i dag, guys. Vi skal have en masse kampe. Jeg ved ikke, om man kunne se de der flag der. Hvor meget betyder det? Altså, er det, hvornår jeg rykker op, eller hvad? Godt sendt home. 2 vundet kampe, og du er division 6. Kom nu. Okay, det gør vi lige. Lad os lige gøre lidt mere spændende, chat. Emil skifter. VSBC, det er sådan noget, udfordringer, hvor du kan lave sådan squad-builder-udfordringer. Så hvis du laver godt nok squad med nogle krav, så får du nogle belønninger og sådan noget der. Det er lidt ligesom trade-up contracts i CS. Bare der er lidt højere krav. Hallo chat, hvis jeg køber den nye GTA, skal jeg købe det på PlayStation, eller skal jeg købe det på PC? PC. Det er bare, jeg skal alligevel spille det med en controller jo. Ved du hvad, jeg regner faktisk med, at PlayStation Danmark, de giver mig det gratis. Så får det bedre steder, ikke? Så har jeg fået EA Play. Okay, så skal jeg bare ind i FIFA, eller hvad? Det er faktisk genialt for dem. Det, altså, et eller andet sted, det kan mega nok gøre dem at betale sig, hvis man køber FIFA coins, ikke også? Og så købe det der abonnement. Hvad er de udløbet, de transfers der? Nej. Nu kommer den Doppelbæk Sports Task Management. I don't know, bro. Den skulle gerne komme ind for et par uger. Det er i hvert fald det, jeg har fået lovet. Nøj, hvad siger du så?
så har Kreuz alligevel sparet en del, hvis han har købt det der. Hvad hvis han ikke har købt det? Nå, hvad er det, vi siger, reglerne er? Taber vi en kamp, så er det en pakke. Vinder vi en kamp, så er det to. Er det, vi siger?